Jeg hedder Carl, og jeg er direktør for Green Energy AS. I dag vil jeg gerne prøve at fortælle jer lidt om solceller generelt, og hvorfor der er forskel på solceller, når vi skal bruge dem på et hustag, og når vi skal bruge dem på et køretøj. På et hustag, der har vi brug for en billig, enkel teknologi, og den finder vi hos den teknologi, vi kalder krystallinske solceller, eller i teknologiske termer C-SI. CSI er en type solceller, som vi kalder det krystallinsk, og består af indre dele, som egentlig faktisk er oprenset silicium, som er kogt i en gryde og sat sammen til en plade, der er skåret super tyndt. Så her har vi et rigtig godt produkt til ting, som står fuldstændig stille. Og hvis vi går helt ind i solcellen, den normale krystallinske solcelle, så har vi det, som hedder en wafer. Altså den her helt super tynde stykke silicium, som er klar til at lave strøm lige præcis til dig. Problemet er bare, at hvis vi sætter ud på et tag, på en bil eller andre ting, der bevæger sig, ja, så får det revner. Faktisk kan vi prøve at vibrere den her lidt. Ja, det går ikke så godt med at vibrere solceller af den her type. Så hvad kan vi så gøre? Jo, den smarte siger, jamen jeg har set på Alibaba eller andre steder, at de sælger det, som hedder super fleksible krystallinske solceller. Og det er jo netop det, som vi ser her. Den her super fleksible små dele, og det er jo et fantastisk lækkert produkt at se på. Og på billederne, som man ser på nettet, ja, så bøjer man den også. Men problemet er bare, at når vi bøjer den her, så sker der noget. Det, der sker, det er, at når du bøjer den her, så sker det samme, som da vi prøvede på at bøje den lige før. I hører en ganske karakteristisk lyd, og det, der sker, det er lige nøjagtigt det samme. Der dannes revner inde i overfladen. Og det sker også, når du kører hen over et hump, eller vognen bevæger sig. Hvad gør det så? Ja, for du kan jo ikke se her i overfladen, at vi har knækket noget. Intet er synligt. Og derfor kaldes den slags revner microcracks, altså mikrorevner, som ikke er synlige for det bare øje. Men det resulterer i, det er, at elektronerne skal hoppe hen over den her revne, som vi har fået produceret. En revne, microcrack, som gør, at elektronerne hopper fra den ene side til den anden. Og det danner det, man kalder en svejsning. Og her sidder det så og bliver varmere og varmere og varmere. Og der sker ingenting det første år. Der sker nok heller ikke noget det andet år. Jo, produktionen går ned på solcellen, men alligevel, der er ikke noget som sådan, der er kriminelt. Men er du uheldig nok, så det tredje eller det fjerde år, så lige pludselig, så har du en opvarmning, som er så stor, så der går ild i bagsiden af solcellen. Det sker sjældent, ja, men det sker. Og vi ser det i vores almindelige hverdag, når vi nu arbejder med solceller på køretøjer. Det er et dårligt eksempel på at bruge den forkerte teknologi det forkerte sted. Der findes andre teknologier. Og dem vil vi prøve på at vise her. Og en af dem, den absolut bedste til køretøjer, hedder CIGS. SIGS. Og det står for kobber, indium, gallium og selenid. Kobber, det giver lidt sig selv. Den kan vi få hentet ud af gamle kabler, som vi trækker ud af bygninger og alle mulige andre steder. Indium og gallium, ja, det er to metaller. Men de færreste mennesker har et forhold til det, fordi de aldrig har ikke hørt om det eller tænkt over, hvad det er. Men I kender det alle sammen. For langt de fleste, så har I det lige præcis i bukselommen hver eneste dag. Og det, I har til at ligge i bukselommen, det er jeres mobiltelefon. Og mobiltelefonen, den lyser op. Og det skyldes blandt andet to metaller, indium og gallium. Og indium og gallium er altså grundstoffer, som bruges i din mobiltelefon. Og det fantastiske er, at når du den her mobiltelefon, den skal skiftes ud,
Ja, så vil vi rigtig gerne have den. Fordi indium og gallium indholdet inde i den her mobiltelefon, den kan vi lave rigtig mange kvadratmeter solceller af, når det drejer sig om CIGS. For det er så uendelig små mængder, vi har brug for af indium og gallium. Så det er faktisk en rigtig, rigtig fantastisk genbrugshistorie. Det sidste grundstof, som er med her i CIGS-solcellen, er selenid, og det er også et ganske almindeligt grundstof, som vi henter ud af jorden. Så vi bruger ikke nogen miner, eller vi bruger ingenting, der er farligt eller giftigt. Det her, det er ganske almindelige grundstoffer. CIGS. Men hvad kan CIGS? CIGS fremstilles hovedsageligt på tre metoder. Den ene, hvor man deponerer det på en glasplade. Den anden er kaldt deponeres på en plastikflade. Det har vi dog knap så gode erfaringer med. Men den metode, vi bruger, er at deponere CIGS-materialet på et rustfri stålplade. Og det, vi sådan groft sagt gør, det er at tage den her rustfri stålplade og køre den forbi fire gryder. I den ene gryde, der koger vi kobber, den næste indium, og så gallium og selenid. Og kobber, det bliver til damp ved godt og vel 800 grader. Og den kobberdamp, den trækker vi ind på rustfri stålpladen med en magnet. Det er så simpelt, men så alligevel utrolig kompliceret. Så vi kører en rustfri stålplade igennem en damptåge. Så bliver der deponeret 2 μ, altså 2/1000 af en millimeter, af de her fire grundstoffer på den her plade, og det er vores solcelle. Det næste vi gør, det er, at vi tager den her solcelle og sætter den sammen med rigtig mange andre solceller. Og så danner vi et solcellepanel. Panelet her er ganske fantastisk, for her sker der ingenting. Her kan vi bøje. Vi kan gøre, hvad vi har lyst til. Der sker ingenting. Faktisk kan vi også tage det ud i ekstremerne. For jeg har taget en lille håndprøve med, som faktisk virker, og vi har sat et par LED'er i, så I kan se, hvordan det fungerer. Håndprøven her har 3 LED-lys, så du kan se, at den her solcelle er aktiv. Faktisk er det måske lidt forkert at kalde det for en solcelle, fordi det her er mere en lyscelle. En lyscelle, som du for eksempel kender den fra din Texas lommeregner, dengang du gik i skole. Vi er over i den samme boldgade. Men her, der har vi den fantastiske fordel, at vi for det første ikke har nogen skyggeproblematik. Og så har vi en helt fantastisk fordel ved den, og det er, at den er utrolig robust. Der sker ingenting. Og nu vil jeg gerne vise jer, hvor let der sker, når vi går helt ud i ekstremer. Så kære venner, skal vi gå fuldstændig bananas på en solcelle? Vi prøver. Det har ingen betydning. Solcellen fortsætter, og den fortsætter ligegyldigt hvad vi gør. Om vi kører på den, eller vi står på den, eller hopper på den, eller for den sags skyld holder midt i Italien og har fået en haglbyge ned over os. Det her, det kører videre. Det er fordelen ved CIGS til mobilitet.